Hej og velkommen her til FM Target, en ny episode her. Jeg er Marco, og jeg vil i dag vise jer noget Football Manager med mit hold Liverpool. Ja, jeg vil faktisk bare spille en kamp i dag mod Blackburn, og lad os dog springe ud i det med det samme. Så her har vi holdopstillingen, og du tænker nok, den ser da fint ud, udover en person. Det her er beastet. Og dem alle. Han er kendt som den store englænder, der ikke var pengene værd. Men han er også kendt som Andy Carroll. Og grunden til, at jeg faktisk spiller med Andy Carroll, det er, at han har scoret rigtig mange mål for mig faktisk, for at være helt ærlig. Så fuck ja, hvis jeg redder ham. Fordi han starter inden. Så er vi klar til at gå i gang med denne første kamp. Men først skal vi foretage lidt ændringer. Og for det andet, lad os få noget dejlig musik i baggrunden. Og her flotter dommeren kampen i gang. Så er vi klar til denne første kamp mellem Liverpool og Blackburn, som skal blive en rigtig god kamp. Eller afslører. Og her springer vi frem til det 11. minut, hvor jeg allerede får en chance. Steven Gerrard trækker rundt. Han afslutter ude for 25 meter, men han sparker desværre over målet. En god start her, må man sige, af Liverpool. Og vi skal faktisk frem til det 21. minut, hvor Suarez kommer fri, og han scorer efter en rebound. 1-0 her til Liverpool, efter 21 minutter er gået. Og jeg synes næsten, at den fortjener en lille replay her. Fantastisk replay. Fantastisk bare en Suarez. Sweaty goal, må man sige. Sweaty. Så sidder du sikkert og tænker, hvorfor viser du ikke nogen af modstandernes chancer? Nå ja, det må du virkelig undskylde. Her skal jeg vise dig modstandernes chancer. Ja, der kan du selv se hvorfor. Her kommer faktisk en rimelig kontroversiel situation her, hvor Suarez tydeligvis rister sig fri af Samba, som... Eller undskyld, Amba. Hvad fanden? Som begår frispark. Lige ude for kanten af feltet, men han får ikke noget kort. Hvilket selvfølgelig er meget, meget, meget sørgeligt dommerspil. Meget, meget sørgeligt. Selvom det var ret så sørgeligt dømt af dommeren, så kan han da i det mindste finde ud af at give mig et hjørnespark. Ja, jeg forstår stadig ikke, hvordan han ikke kunne give gul kort på den der. Men i hvert fald så er jeg hjørnesparket, og så kommer målet! Det er Martin Skatala, der scorer til 2-0. Sindssygt mål. Undskyld, jeg er så glad, men simpelthen, det er fantastisk hættet ind. Tak dommer, fordi du gad at give mig et hjørnespark. Tak skal du have. Og meget mere skete der faktisk ikke i den halvleg. Ja, 2-0 i halvlegen til mig. Yeah. Og så er vi egentlig klar med anden halvleg. Jeg gider sgu ikke at ændre nogen ting. Men så går vi ellers i gang. Jeg starter faktisk rigtig godt ud i anden halvleg. Med at være i bade i chancer som her. Og her. Men jeg synes ikke rigtigt, der skete noget på holdet. Så jeg valgte at foretage en lille udskiftning. Eller faktisk flere udskiftninger. Jeg startede faktisk med at tage Craig Bellamy ud i stedet for Jordan Henderson. Og så bagefter, så valgte jeg at tage beastet Andy Carroll. Og så satte jeg faktisk John Joe Shelby ind som offensiv midt i stedet for. Og så valgte jeg faktisk også en tredje udskiftning. Men det gjorde jeg faktisk ikke alligevel. Faktisk skete der ikke særlig meget her i anden halvleg. Udover John Joe Shelby vælger at give mig et lille hjørnespark her. Rigtig godt kæmpet her af John Joe. Den lille John Joe. Den lille skallepande. Og her har vi så et hjørnespark. Kommer ind over. Bliver ikke rigtig sådan noget. Glenn Johnson. Han vælger faktisk at spille den her ind. Til. Skærtøl. Skærtel kommer forbi, rammer stolpen, rimelig godt skyder af et midterforsvar. Og faktisk sker der ikke særlig meget mere i den her kamp. Men altså, lige pludselig får jeg et frispark.
lidt ude for feltet. Jeg har Charlie, eller Charlie Atom. Er klar til at sparke. Han stiller sig til bolden. Charlie Atom, kan han gøre det til 3-0 for Liverpool? Han løber til bolden. Han sparker lige i muren. Og det var faktisk den kamp. 2-0 til mig, første episode her. Jeg håber I kunne lide den episode, og hvis I kunne, så like og subscribe. Det vil sætte meget pris på. Hej hej.